Jeg hedder Jesper Søborg Heide Larsen, og jeg er uddannet audiologiassistent på Bispebjerg Hospital. Jeg tror, jeg har arbejdet med Bernafon i et sted mellem 14 og 15 år. Jeg valgte at arbejde med Bernafon, fordi at både jeg og mine kunder får en unik service. Jeg kan altid ringe, jeg kan altid mail, og der er altid svar. Det er lige meget, hvem man snakker med, så ved de, hvem Jesper i Frederiksværk er. I min klinik der handler det ikke om at lange topprodukter ud over disken. I min klinik der handler det om at opfylde kundens behov. Bernafon er jo ret god til at levere en support, så vi kan vejlede vores kunder til at foretage det rigtige valg. Når kunden får Bernafons brochure med hjem, så er den let at forstå. Jeg kan godt lide, at den er visuel og ikke for meget tekst, men præcis tekst. Og det er der mange kunder, der også godt kan lide. Den matcher meget godt, hvordan vi opererer i dagligdagen, men den matcher også meget godt, hvordan fremtiden den er med de brugere, der kommer fremadrettet. En Kansa er simpelthen noget af det pæneste, jeg har set i mange år, det der er kommet nu. Og det skal nok rykke til tingene, det er der ingen tvivl om. Bernafon har et stilrent look, og det tror jeg appellerer til rigtig mange mennesker. Det fås ikke nemmere, og det fås ikke mere effektivt. Vi har aldrig haft så få efterkontroller, som vi har nu. Det er godt for forretningen, fordi der er faktisk mulighed for at kalkulere med tid til andet. En Kansa har taget Bernafon til et helt nyt niveau.